Tusind tak for det. Som vi kan se på vejret i dag, så er det jo så er det jo dejligt. Det ved jeg ikke, altså, det er Danmark. Det er, jeg er nødt til at gentage det her hver gang. Det er sådan, det er ved at blive det samme. Jeg tror godt, de har gættet på det. Siger det. Men det, ja, det er Danmark vejr. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare det. Tilbage. Hej, Kirsten. Tak til vejret. Og videre. Grundet kontroversielle episoder er en af Danmarks største talenter inden for Team Gym blevet skadet her til formiddag. Så det der er sket, det er, at du har fået bundæs, mens du blev testet af springsikkerfolkene? Jamen, de tager fat i hovedet, og de tager ikke fat på kroppen, som de skal. De tager fat lige i hovedet, lige på næsen. Hvilket sving var du i gang med? Jeg var i gang med min berømte 4-dobbel forlæns salto med trippelskrue. Det kan de ikke finde noget til imod. Jeg så det godt. Det var meget vildt. Hvordan har du lige nu? Tør du springe? Ja, det er det, så længe de bare går langt væk frem og lige der. Ja, de kan slet ikke finde noget til imod. Nye af dem. Flere polakker. Ja. De kan deres kram. Det er alt værd at sige. Og med det nu runder vi dagens afsnit af Snyd af. Vi er tilbage med flere nyheder i morgen aften kl. 9:30. Må I have en rigtig dejlig aften. På gensyn.